Vil du gå af som formand for Konservative, hvis I mister mandater ved folketingsvalget? Ja. Altså, simpelthen, bare hvis I mister en enkelt? Jamen, hvad himlens navn skulle jeg lave der, hvis jeg laver et dårligere valg end 6 mandater? Det skal gå frem den her gang. Søren Pape Poulsen. Har du overvejet at stille op som statsministerkandidat? Nej. Har du nogensinde røget hash? Nej. Prins Joachim får omtrent 300.000 kroner om måneden i apanage. Til sommer så tager han til Paris for at læse til endnu mere soldat. 300.000 i SU. Er det helt fair? Ja, du spørger Gud, Konge og Fædreland på tid her. Altså, hvad? Jo. Grænsekontrollen har kostet over 1 milliard kroner de første 3 år. Skal vi forlænge grænsekontrollen? Ja. Vil du gå af som formand for Konservative, hvis I mister mandater ved folketingsvalget? Ja. Altså, simpelthen, bare hvis I mister en enkelt? Jamen, hvad himlens navn skulle jeg lave der, hvis jeg laver et dårligere valg end 6 mandater? Det skal gå frem den her gang. Klar besked. Skal der være hårdere straffe for spritkørsel? Ja, det vil hun bare sige. Jo, det, men det er sådan, jeg kan ikke engang huske, hvad den er i dag. Men den skal bare være... Altså, er det bare rygmavssvaret? Det er ved, bare rygmavssvaret. Al kriminalitet, det skal bare straffe hårdt. Du ved ikke, hvad den er for. Det er jo en alvorlig ting. Men du betragter det simpelthen som en statistisk umulighed, at straffen er hård nok i den Nej, men du skal jo svare ja, nej, at jeg ikke kan alle straffe for alle kriminalitetsformer i Danmark. Så skal jeg følge efter. Tog jeg en chance. Er det et problem, hvis der kommer mere ulighed i Danmark? Ikke som udgangspunkt. Synes du, at det er grineren at lave et Insta-post, hvor der står, vi kan jeg love dig for, at vi kæmper for dig og Danmark? Det er da sjovt. Det er da godt. P3.